og begynder at opdage, og det er derfor de to ting faktisk, sorg og angst, har været en kæmpe gave i vejen i at komme endnu mere herhjem til mig. Og jeg synes, det er så vigtigt at få sagt ud og sagt videre. Jeres krop er ikke noget, der bare følger med sådan her og skal agere, eller skal se ud, eller skal spise sundt, eller skal motionere, eller et eller andet. Det er super fint, men den har et helt andet lag af, når den larmer, så ved den der noget. Altid. Det er min overbevisning, fordi jeg bliver ved med at opleve det igen og igen i mig selv, og i alle mulige andre kvinder også. Din krop er ikke farlig. Din krop er ikke noget, der skal makke ret. Din krop er energi. Og hele bevægelsen omkring, og man også siger, det der dans, du laver, hvad er det for noget, skal man være dygtig? Dygtig? Larmer? Nej, du skal ikke være dygtig, du skal være dig. Du flytter energi, som de jo også har snakket om. Det, du sender ud og manifesterer og åbner dit rum, det kan du gøre gennem bevægelse og gennem åbning. Og for mig, der er dit åndedræt en bevægelse. Og der er nogen, der synes, det magter jeg ikke, det der med krop. Det er meget rare, når vi ligesom lige... Der er også nogen, der er befriet over, at vi i hvert fald ikke kunne sådan rigtig danse i dag. Og sådan, okay, den gør, det tør godt komme. Der er sindssygt mange, der synes, det er meget grænseoverskridende med bevægelse, fordi det sætter hele lortet i gang. Jeg kan jo sige, lige nu kan jeg jo se, at I sidder her. I sidder her fysisk her, men jeg aner jo ikke, hvad der foregår inde i jer. I kan jo være i gang med en eller anden liste, hvad jeg skal købe ind, så jeg aner det jo ikke. Men fysisk er jeres krop til stede. Det betyder, at jeres krop er den, der er til stede nu. Det betyder, at du kan også bruge den til at tjekke ind til det nu, der er. Og det er jo bare sådan, at nogle gange synes man ikke, at det nu, der er særlig fedt. Men det er dit eneste udgangspunkt i at kunne flytte dig videre, det er at lande en accept af, kan det sådan her, jeg har det. Det kræver mod. Jeg tør godt mærke, det sådan her, jeg har det. Og herfra vælger jeg så, hvordan jeg så bevæger mig videre. Du kan ikke bevæge dig, hvis ikke du er her. Og rigtig, rigtig mange er her ikke i frygten for, at hvis de er her, så er de forkerte. Og den der, det er stort emne, jeg lige hiver op i få sætninger her, men den der, jeg er ikke god nok, det er så den en sød, sød lille pige inde i jer, som sidder og råber og skriger. Jeg er ikke god nok, jeg er ikke god nok, jeg er ikke god nok. Og det, som der lige er blevet snakket helt vildt meget ind til i dag, det er den voksne kvinde. Det er den vise kvinde, men det er ikke barnet. Og for mig, i det arbejde, jeg både gør med mig selv og i det arbejde, jeg laver, der er det sindssygt vigtigt at have respekt for den stemme, der er bange for ikke at være god nok, fordi der er en lille pige inde i dig, der bliver ved med at råbe gennem dig, til hun bliver hørt. Og der er I alle sammen, jeg ved, I er voksne, for der er ikke kommet nogen børn med i dag. Der er I alle sammen voksne mennesker, så det er jeres ansvar at være den voksne primær i jeres liv nu. Og det kan lyde mærkeligt. Jeg er jo voksen med. Ja, ja. I dig. Men du har jo alle aldre i dig. Og der hjælper din krop dig. Og den heling, der kan ske gennem at tage dig selv til dig. Altså fuldstændig vanvittigt.